Velkommen til vores dejlige hus i Spanien. Og nu vil jeg lige godt vise jer, hvordan man kommer ind, for det kan godt være lidt af et problem. Der er 3 gule nøgler. Den første er den mindste gule nøgle, den viser han her. Putter man i porten, og så låser man porten op. Sådan. Så fortsætter man til nummer 56. Vi kan godt lige se her. Måske lige se havudsigten først. Ned igennem. Og vi følger med Hanja. Der har vi en lille gal hund en gang imellem. Den får hurtigt, så den holder den op igen. Ja, hej Hanja, sådan. Og så er det vigtigt, når man nu, at det er nummer 56 selvfølgelig. Når man ankommer, så skal I lige være opmærksom på, at det er en vandhane her, som I skal lukke ved ankomst, og ved at, og når I hvad er det her, forlader huset. Og det er den der, den bliver lukket, så der er ingen vand i huset, men I lige lukker den op, når I ankommer. Og så går vi ind, og så starter vi med den øverste nøgle. Og sætter den i, og så skal man dreje den mod uret. Med uret, undskyld, for at låse op. Vi skal lige få den rigtige nøgle. Sådan, og så drejer man med uret, sådan. Og man bliver ved med at dreje, indtil man ikke kan dreje mere, sådan. Så tager man nøglen ud. Så går man ned til den nederste. Og der drejer man modsat, som man går hjem i Danmark. Der drejer man mod uret for at låse op. Mod uret, ja. Sådan. Og så bliver man ved, og så kan I se den løgn, den går op der. Prøv igen. En gang til. Sådan, der går op. Yes, og så kan man lige skubbe til døren, og så går man ind. Når man så kommer ind i huset, så er det afbrudt alt el. Det har vi så afbrudt her ved en el-tavle. Og der kan vi bare slutte den til, og der er ingen strøm på, når vi ankommer, men den skal bare sluttes til. Det er de eneste to med vand og el, så fungerer det hele i huset. Så vil vi godt vise jer, hvordan huset ser ud. Vi starter i det var tidligere et lille bryggers, der har vi så lige lavet lille i forbindelse med huset. Så her har vi lidt forskellige ting. Og det er til fri afbenyttelse. I må venligst, og I må meget gerne bruge det, men selvfølgelig også fylde det op ind i forlagerhuset. Og det er masser af vand. Det er så dejligt, når man ankommer, det er vand. Og så er det en vaskemaskine, og så man kan se, hvad det er forskellige ting, der skal bruges herude. Og så er det en rullegardin, så man kan rulle for i aften. Det er det eneste. Så går vi til køkkenet. Og der har vi så, som så hvad altså bare vasker det, men det giver jo selv se det. Billedet fortæller selv. Og vi har køle- og fryseskab, som lige skal lukkes op, når man forlader huset, og når man ankommer. Så kan I se her, hvordan møblementet er. Derude til huset derovre. Og så er det en gang til et lille toilet, som vi har herinde, som består af en lille håndvask. Og så er det lidt problematisk at komme rundt med det her så toilet her om bag. Det er for de små spanioler. Men det kan også lade sig gøre. Vi fortsætter stille og roligt og går ud på vores fantastiske terrasse. Synes vi da selv. Og her er lidt havemøbler. Og der må I godt stille op om aftenen, for ellers kommer der en kat og sætter sig på den, så som lige sætter op som lige sådan en orange her hver aften. Men ellers er det selvfølgelig til fri afbenyttelse. Og en lille have og en lille grill. Det er alt sammen placeret inde i huset, når I ankommer, men må også godt placeres der, når man så forlader huset. Så ude på vores lille have. Ikke den største i verden, men den er lækker. Masser af sol. Og I kan se blomster. Og vi har lige kigget op på vores terrasse, som vi kommer op til lige om et øjeblik på første sal. Vi prøver at gå ind i huset igen. Så går vi op på første sal. Og der har vi så et lidt større badeværelse. Der har jeg jo et bælte af mig og Hanne bagved. Der kan I se, det er lidt af hvert. Sådan det nu. Heroppe her er bager.
Det og toilet. Hej hej. Vi går så ud i det ene værelse. Her er det en dobbeltseng. Der har vi gjort det sådan, ind i det skab herovre, der har vi så lidt sengetøj. Det er rent selvfølgelig. Men det må man gerne benytte, hvis det er. Det skal bare gerne lægges lidt rent igen. Det kommer lidt længere forklaring til om et øjeblik, hvordan det foregår. Så kan vi gå ud på vores terrasse. Der har vi lidt vasketøj til tør, fordi vi er på vej hjem. Det er en havudsigt. Fantastisk. Og vi går ind igen. Bevæger os til det andet værelse. Der er det en dobbelt køjeseng. Og der er det ene lagen af til, hvis det har en lille en, som er lidt utæt om natten, så kan man lægge det på. Det ligger på faktisk, så man ikke ødelægger sengen. Og så er der også en dobbeltseng. Og lidt skabsplads. Så er vi faktisk færdige her på første sal. Så kan vi gå op på solterrassen, og der er så en trappe her, når det ikke er mere. Vi går op i trappen, som det gør nok. Og der har vi et lille gelænder her. Og til det gelænder, der må man gerne, når man forlader huset, ikke kan nå at vaske sit vasketøj, så kan man gøre det, at man kan hænge sit tøj der, så det kan nå at høre, så kan de næste, der ankommer, kan vaske tøj. Og det er selvfølgelig muligt at på solterrassen og tørre tøjet. Og det er selvfølgelig også en fantastisk udsigt. Og sådan er vejret det meste af tiden her i Malaga. Det her er taget den 15. oktober 2014. Og der er et tørstativ, og det kan rulles ind, men det kender I godt fra Danmark. Så det ikke behøver at være åben. Og det er også en markise, som man kan rulle for. Og så kan man tørre sit vasketøj. Og så har vi så en lille kurv her. Så jeg lige kunne få Hanna til den lukke den op. Så har vi så en drømmeseng heroppe. Der ligger 2 drømmeseng hernede i. Lidt tømmer. Og den må jeg selvfølgelig også gerne benytte. Eller give. Og så skal jeg nok et eller andet til at lægge i. Her i første omgang har jeg sat nogle låse her, for det kan godt blæse. Men jeg ved ikke, om I kan finde på et eller andet i første omgang. Ellers får jeg gjort næste gang, jeg kommer herned. Og så er vi faktisk færdige. Så tilbage til gelænderet. Når man har sit brugt vasketøj og ikke kan nå at få det vasket, inden man tager afsted, så er reglen den, at man hænger det her på gelænderet, så det ikke bliver jordslået, for det kan godt være lidt, hvis man har svedt lidt om natten eller andet, så kan det godt være fugtigt. Og så de næste, kommer de vasker det og lægger det ind i skabet. Til gengæld er der så noget rent vasketøj nede i skabet, som man kan lov til at benytte. Okay, det var en lille rundvisning, og hvis I lige slutter af med vores fantastiske udsigt, så siger vi tak for denne gang. Hej.